Hej, velkommen til. Mit navn, det er Dennis Gamer 65, og velkommen til endnu en omgang Black Ops Single Player. Vi er jo nået til afsnit 10 her, og vi skal jo se, hvad fanden der sker. Okay, jeg skal ikke skyde med nogen super. Men hvor fanden bliver du af? Kom herop for helvede. Der står nogen dernede. Er det vores? Jeg synes, hvorfor går du kraftedeme lære det? Du skal fandme ikke trække vejret, det kan jeg godt love dig. Så er der en der. Så bliver han sat på plads. Men kraftedeme lære det. Oh my god. Oh. Blip, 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 blip. Sådan der. Vi klarede det sgu. Det er sgu utroligt. Og slap af i hurtigt, mand. Chill the fuck down og vent på mig, ikke? Er vi klar? Vi er klar. Oh. Er det vores, det der? Ja, for helvede. Vi er på checkpoint. Vi skal jo kraftedeme med her. Ham her ud herfra. Super. Ja, for helvede, vi har ham. Hvad fanden er du står... Så er der noget. Ikke fanden ikke, der ikke nogen, der svarede jo. Det må han sgu selv ligge og rode med. Hvad sker der? Kan du gå lidt hurtigere, tak? Sådan. Okay, jamen så kan man også gøre. Oh. Skal vi til at snipe? Så er der der, så vi kan sgu lige ind i hovedet der også. Ind i maven, ind i hovedet. Jeg tror sgu lige om lidt, så bryder helvede løs. Eller også så har jeg, måske... Åh nej, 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 nej. Tror jeg er skudt en af mine egne, kunne jeg godt forestille mig. Ja, det var sgu rigtigt. Far, hvad fanden skyder mig? Han er lidt vred, ham der. For satan, det må gøre ondt, det der. Hvad fanden? Ja, sådan kan man også gøre det. Det er okay. Det er super, super. Bare du lader mig leve, så er jeg sgu glad.
not kill you, boy. Not like Woods. You will suffer with me. And then one day, you will see this pendant again. And you will remember everything you saw and felt tonight. You will remember all the years of anger and pain. And when you do, David, please, come to me. Du skal fucker fandme dø, det kan jeg sgu godt lide. Det kan jeg sgu godt lide. Fanden ligner det at skyde folk i knæene. Efter ham. Så følger vi bare efter ham, ja. Mens vi er herre undercover her. Jeg kan høre en folkemængde. Skal vi ud på en... Vi skal ud og hyldes. Eller hvad? Sådan der. Der er mit peeps. Og der er sgu da hurtigt, de lige alle sammen. Der er mange, mand. Hvad sker der nu? America, fuck yeah. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, champ. Der er alt for mange, der larmer. Skal vi skyde ham der, eller? Åh, vi skal protekte. Slap dog af, mand. Oh, sorry. Run, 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 run. Løb, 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 løb. Åh, så dammit. Fuck, der er mange, der skyder, mand. Ej, der er kræftet mig også mennesker, mand. Ej. For fanden der også. God damn it! Så lad mig da være, mand. Shit, der er mange. Hold da kæft. For helvede. En, to, mange. Okay. Vi prøver sgu at lave lidt frem her. Og det er vores. Dammit. Bare fremad. Vi skal presse. Ah, krop, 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 krop. Kom nu. Ah, så stod bekræftet mig også nogen der. Hvad fanden sker der for det? Der er flere, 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 flere. Chill the fuck down. Kæft, der er mange, mand. Dø da. Der var der fandme der også en der. Hvad er der en der? Så er der en lower ammo. Fantastisk.
Så er alt jo ved det gamle. Har du ikke en gun til mig eller andet, mand? Har du nogen gun? Nej. Hvad har jeg her? Har jeg sådan en der? Yes. Super duper. Oh. Der. Så har vi en håndholdt gun. Det er jo super fedt. Det er jo genialt, at vi lige har sådan en. Oh, what the fuck sker der? Der. Goddammit, mand. Der. Ej, for helvede. Bare løb, mand. Ej, det holder jo heller ikke, mand. Ah! Løb. For helvede. Ej, der bliver smadret bygninger for the win, altså. Hvad fuck sker der? Dammit. Fuck nu af, mand. Hold nu kæft, der er mange, mand. Oh, crap. Det her, det er jo slet ikke til at arbejde med, mand. Hold nu op, der er mange. Ej. Så er der bare lidt den der drone der. Åh, fuck. Gå nu væk. Lad mig være, mand. Så er der en der. Så har vi sgu en gun igen. Kæft, mand. En, to mange for helvede. Bare nu op. Så er der en der. Ah, buh. Got the cover. Damn it. Dø nu for helvede. Ej, hvor er der bare mange navn. Åh, nu er der mange. Okay. Ej, også de der droner der. Hvad fuck sker der for det? Ej. Kom lige forbi her. Der er den der. En drone pillet. To droner pillet. Fuck, jeg ved, der er mange, mand. Dammit! Rolig. Chill the fuck down. Ej, mand. Fanden sidder de henne? Død. Ej, skal ikke være low on ammo igen, mand. Må I kraftedeme slappe af? Er der ikke en død gut et eller andet sted, jeg lige kan... Sådan der. Meget bedre. Meget.
det vores, det der. Ah, crap. Ej! Pis, altså, mig i øret-agtig. Det var sgu noget mig. Skal jeg ikke starte noget med, skal jeg... Fuck, jeg ved. God damn it. Skal vi kraftedeme starte forfra, eller hvad? Skal vi tage rydde vejen igen, eller hvad sker der her? Prøver. Kom, så dyk der. Kom nu fra helvede. Det kan være så svært det her. Lorte droner, mand. Sådan der. Så blev de pillet ned. Så er der nogen herovre. Står en der. Goddammit. Sådan der. Død. Sådan der. Kæft, jeg bruger meget ammunition på det her lort. Løb, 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 løb. Ah, fuck. Væk for helvede. Ah, vi nåede den, vi nåede den. Der er svinet. Skal du stå og viske hele tiden? Og så forsvandt det fly. Shit bare. Hvad? Jeg har sgu da ikke gjort det. Slap af. Skal vi? Ja. Pisse. Hvad så?